Vil Christian og jeg præsentere toppunktsformlen. Den lyder t lig med minus b over 2a minus d over 4a. Vi kan så starte med at tegne en tilfældig parabel, som kan se sådan der ud. Og her har vi vores punkt 0, c. Og det er så hvor vores parabel skærer med y-aksen. Så har vi vores punkt her, det er toppunktet, det er hvor parablen vender. Så kan vi tegne en vandret streg ud fra C og finde vores punkt A. Og så kan vi tegne en lodret streg ned fra A til x-aksen, og det er vores punkt x0. Så kan jeg lige hurtigt komme ind på fortegnene for vores parabel, og vi ved at x det er positivt, da grenene vender opad, eller vi kan sige at den smiler. Vi ved at b det er negativt, da tangenten i punktet x lig med 0 ser sådan her ud, og den har en negativ hældning. Så ved vi at C, som er det der punkt, det er positivt, da det er der parablen skærer med y-aksen. Og så ved vi at D, diskriminanten, den er negativ, da vores parabel x skærer med x-aksen. Vi ved også at f af x0 er lig med c, og så kan vi bare sætte vores meget bekendte andengradsligning ind, og så får vi så f af x0 er lig med a x0 i anden plus b x0 plus c er lig med c. De to c'er her, de går ud med hinanden, så dem kan jeg bare viske ud. Og så får vi så er lig med 0. Og det her minder meget om nulreglen, så derfor kan vi så gå videre og faktorisere, og så kan vi så sige f er lig med x0 a x0 plus b er lig med 0. Den kan vi så gå endnu videre, og så kan vi sige x0 er lig med 0, eller a x0 plus b er lig med 0. Endnu længere, x0 lig med 0, eller x0 er lig med minus b over a. Og da vi ved at sådan en tangent her, da vi ved at sådan en parabel her, fordi det er en andengrads polynomium, så ved vi at den er symmetrisk, og så for at finde toppunktet skal vi dividere med 2, og så får vi så x0 er lig med minus b over 2a. Og det er så vores x-koordinat for toppunktet. Ja. Og så. Godt nok. Så hermed for at vi vil bevise vores andet værdi, vores y-værdi, så tager vi lige og visker ud, så jeg har plads til at arbejde. Så nemlig. Så herfra er vi kommet frem til vores x-værdi for vores toppunktsformel. Nu vil vi gå efter at finde vores y-værdi, som lyder på minus d over 4a. Det gør vi ved, at vi tager vores x-værdi og sætter den ind i vores almindelige andengradsligning. Det kommer til at se følgende ud til at være a gange med minus b over 2a i anden plus b gange med minus b over 2a plus c. For at komme videre tager vi og ganger ind i parenteserne for at løse dem. Det kommer til at selvfølgelig ud til at blive b i anden over 4a i anden minus b i anden over 2a plus c. Hermed så ved vi, at ligesom når vi skal gange med brøker, så skal nævnerne være de samme på begge brøker. Det gør vi så ved, at vi tager med vores a i anden og reducerer det med et a, så vi får b i anden over 4a minus 2a under
minus b i anden plus c. Herfra, så skal vi stadigvæk hjælpe en fælles nævner. Så vi tager og ganger med 2 på den ene side, for at få fælles nævner, så det kommer til at selvfølgelig nu til at blive b i anden over 4a minus 4a over minus 2b i anden plus c. Det som vi så gør nu er, at vi skal have gjort vores c om til en brøk. Det gør vi så ved, at siden at den skal have fælles nævner på begge sider, i nævnerne, så tager vi og gør det om til b i anden over 4a minus 2b i anden over 4a plus 4ac over 4a. Det vi så gør nu er, at vi laver det om til en fælles brøk, så vi får b i anden minus 2b i anden plus 4ac over 4a. Derfor kan vi se, at vores b i anden minus 2b i anden giver os et minus b i anden plus 4ac over 4a. Det begynder at ligne en diskriminantformel en lille smule, bortset fra at vores fortegn for vores tal for de her skal ændres. Det gør vi ved, at vi tager og sætter en minusparentes ind ud foran vores tal, som giver følgende minus parentes start minus b i anden plus 4ac over 4a. Det giver hermed vores b i anden minus 4ac over 4a. Det kan dermed omskrives til at blive minus d over 4a. Vi er hermed kommet frem til vores y-værdi, og hermed fået fat i begge værdier inden for vores toppunktsformel. For at vi kan hermed sætte en firkant for at vise, at vores bevis for toppunktsformlen er kommet til en ende. Vi har hermed lavet udregningerne for begge værdier og kommet frem til toppunktsformlen, som vi bruger inden for vores andengradspolynom parabler. Tak for at se med. Vi ses til matematik.